I stedet for at tage 1700 billeder af, hvordan jeg har mit udstyr opbevaret, fordi det er opbevaret lidt over det hele, så har jeg valgt at filme det i stedet. Så det her, det bliver en Raw Crips tur, eller noget. Så først værelset. Ja. Det fantastiske værelse, er det ikke bare? Way. Ja. Med flag og det hele, det er helt vildt. Allerede der ligger lidt. Man kan tydeligt se noget af det. Jeg valgte at gøre det lige efter jeg har ryddet op, eller lige mens jeg er i gang med at rydde op, så ja. Først mit lille skrivebord. Der ligger altid et eller andet relateret. Ikke så meget lige nu, fordi at nu har jeg selvfølgelig ryddet lidt op, men der lå faktisk rimelig meget lort før. Herinde opbevarer jeg stort set kun udstyr i den sektion her. Ja, det bliver lidt svært at filme det med det her kamera, men vi prøver. Her der står værktøj, og skal vi se om jeg kan komme tættere på. Her ligger en kasse faktisk bare med AK-stumper. Der ligger faktisk en hel skyder der i et eller andet sted. Så er der skabet. Der står igen flere AK-stumper. Jeg var faktisk overrasket over, hvor meget jeg havde, før jeg begyndte at rydde op. Diverse sigter og rail ting. Flammeskjuler, NVG og ja. Kamerastumper, som fra det jeg står og filmer med. Og flere sigter og værktøj og lygter og granater og decideret rod. Ja. Det tror jeg var det herfra. Her ligger faktisk udstyr for temmelig mange penge. Jeg har ikke bedre mulighed for at opbevare det sådan lige nu, men jeg vil gerne have noget bedre. Så sprang vi lige hurtigt over det der lå på gulvet, fordi jeg fandt jo min gamle TMP-lyddæmper. Og den fik jeg Jens til at lave, sådan, så den kunne sidde på en AK, og fuck, den er stor. Det tror jeg, det er det eneste, jeg vil sige om den. Videre. Og jeg skal lige sige, der på sengen, hvor jeg har rodet, der ligger også magasiner, nøgler, lommer, diverse stumper. Ja. Og hop op og løb, der er klar til PD, eller ikke PD, ja. Polerstar skyder, når den kommer. Der skal selvfølgelig hoppe op og løbe i. ProWin hop op med flat hop og GRG grønt gummi. Og løbet det er et Mad Bull 601 363 mm. Ja. Det var det. Så videre til næste værelse. Her har vi laderen. Står selvfølgelig at køre. Jeg har ikke gjort det her værelse helt klart endnu. Fordi at ja, det plejer egentlig bare at ligge sådan her. Jeg fandt ud af, at jeg havde flere batterier, end jeg havde regnet med. De ligger der. Nogle virker, nogle gør ikke. Øl. Kugler. Harddiske, værktøj. Fedt til støvler. Gas. Papir. Det er altid rart, hvis man skal pille en skyder eller onanere.
Den russiske sofa. Hjelm, vest, flere hjelme. GHK og selvfølgelig Anja. Jeg har ikke nogen bedre måde at bevare hende på, andet end når hun ligger i min seng. Sengen i det her værelse. Magasiner. Smørch. Taske. Pude med hunden på. Soveposer og så er det sidste skab. Der står ikke så meget i det, men der står lidt, så vi åbner. Selvfølgelig, og min dej i 4 guld og hvid. Ja. Sidste skab. Ja, lidt kugler. Lortekugler faktisk. De grå der, de er ikke en skid værd. De skal bare smides ud nærmest. Ja, lidt ting og sager. Trangiærflasker. Gas. Granatkaster. Batterier. Flere kugler. Ja, det er vist sådan set det. Ja. Det var en tur i DPA's ravhule, hvis man kan kalde det. Ravcrypts var det jo. Der står lidt mere rundt omkring, men det gider jeg ikke at finde, fordi det er egentlig bare små ting. Der er noget vi har glemt der. Hvad? Ingen russer uden både. Okay, der er faktisk vikingting også. Der er mjød, vodka, billig vodka, og selvfølgelig den bedste vodka, den står inde bagved. Det er ikke så tit, den kommer frem. Ja. Ja, det var vist det. Håber I har nyt mit pæne rod. Ses.